Oh my god. Hvis Victor Nelson ikke var fodboldspiller, hvad var han så? Ja, det er fandme et godt spørgsmål. Det tror jeg ikke, han selv ved. Hvis Victor Nelson ikke var fodboldspiller, hvad var han så? Hør, hvor mange sjove ting, når vi vender lige der. Han har skrevet sådan lidt dernede. Han har skrevet, at han har bare sat sit... han har bare sat sig selv så højt. Altså, det er sådan, han havde været... Han kunne godt få at skrive. Så havde været statsminister. Eller hvad hedder det? Sarens kurér. Lad os høre, om der er sådan et eller andet. Var han ejendomsmaler? Var han biokemiker? Var han elektriker? Eller var han fest- og eventarrangør? Ejendomsmaler? Biokemiker? Nej. Må jeg bare lige sige. Nej. Eller fest- og eventarrangør? Ejendomsmaler. Bum. Ejendomsmaler, og vi kører videre. Security. Jeg ved ikke, om han er en festtype. Er han det? Kan han godt slå sig løs? Jo, han kan godt. Nu gider jeg ikke at sige for meget, jo. Men han slår mig ikke som typen, der vil være sådan noget fest og event manager. Nej. Og party og event er ikke med. Victor Nelson is a party guy? Or electrician. But that, we go for that. Is he a party guy? No, I don't know if he's a party guy, but... Seriously? He's young. So everybody likes to party when he's young. Så det der bio... Kemiker. Nej, det er for... Det er ikke klogt. Så klog er han ikke. Nej. Og så var det tredje ord. Ejendomsmaler eller elektriker? Det kan godt være elektriker. Nej, han er fra Nordsjælland. Der bliver han måske lidt mere end elektriker. Åh, oh, fastighedsmand. Der er det. Biokemiker eller elektriker? Jeg vil have været testet. Skal huset være fedt. Jeg tror ikke, han vil kunne sælge mig noget. Okay, han er ikke biokemiker. Han er ikke biokemiker. Hvad? Prøv lige at sige nummer 3. Elektriker. Ejendomsmaler. Nå, kan du spille den der, hvor vi snakkede med ham, da han havde købt sin lejlighed? Der lagde han rigtigt, at han var ejendomsmaler. Ja, sådan, så giver jeg et bud på. Og så blev hun sagde nej, så lagde jeg budet 400.000 højere. Med det samme, bare fordi hun sagde nej en gang. Er der en god ejendomsmaler? Vi siger ejendomsmaler. Jeg synes, det er et dårligt forslag, I er kommet med hvad hedder, den sidste fest og eventarrangør, og de to andre er der ingen chance for. Så jeg går med. Det var for nemt simpelthen. Okay, det er rigtigt. Hvor er det vildt? Hvad var det for nogle forslag? Altså, vi ved det jo faktisk ikke, men vi svarer jo rigtig, rigtig mange rigtigt på, hvem de er som type. Og hvor er det, også en karikatur, at sådan en som Victor Nelson skriver, at han vil være ejendomsmaler. Hvorfor det? Vil du ikke købe et hus sammen? Eller hvad man svarer? Jo, jeg vil. Vil I gerne købe et hus af ham? Nej, men det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. He would like to sell houses. Okay. Not everybody is lying, apparently. No boring. I want to be a president of USA. Yes. Donald Trump. Du vil gerne købe et hus, Nelson? Det er rigtigt. Det er rigtigt.